Kære Bramfri Festival, mit navn er Carsten Tete, og jeg er stifter af Blaffer-nationen. Det er mig, der har været med til at lave de her skilte. Fået dem godkendt i Vejdirektoratet sammen med Københavns Kommune. Det er nu ude i 8 forskellige kommuner nu, og måske snart på vej til Langeland. Hvem ved? Men det her, jeg glæder mig vildt til at komme ned til at snakke om især tillid og alle de sociale potentialer ved den her rejseform, den her transportform, den her, værensform. Fordi at nu har jeg sendt elever, højskoleelever, gymnasieelever ud og blaffe i tusindvis ud på alternative studieture, klimavenlige studieture ud i landet, og der er en eller anden form for forestilling om, at vi er farlige, at fremmede er farlige, at verden er farlig. Og jeg har blaffet rundt i Danmark i 20 år. Stiftet Blaffer-nationen for 10 år siden, har arbejdet med det her i 6-7 år nu. Og den der fortælling, den er hårdnakket, den er sejlivet, og det er den, jeg gerne vil prøve at amputere, eller sådan nuancere, eller oplyse om, at verden er ikke særlig farlig. Fremmede er ikke farlig. Det handler om, hvordan man møder folk, og det handler om, hvordan man doserer måske nyheder, måske politikernes udmelding. Blandt andet det vil jeg gerne snakke om til den her talk på Bramfri Festival i år, som jeg glæder mig sindssygt meget til. Men jeg vil også komme ind på andre sociale dimensioner, det her med for det handler om at ændre vores grønne adfærd også. Det handler om mod, det handler om nysgerrighed, det handler om fandenivoldskede, ukuelighed. Det handler om at acceptere bøvl, fordi fremtiden med den grønne omstilling, vi står overfor, den grønne omvæltning, tror jeg vil kalde det, den er bøvlet. Vi skal acceptere noget bøvl. Det kræver et opgør med magelighed, det kræver et opgør med bekvemmelighed, alle de nemme løsninger, hvor vi designer ting, som faktisk ikke rigtig afhjælper noget. Men det er en bred sammensurium, som jeg glæder mig til at diskutere, men det her begreb, tillid, det er spændende, fordi at blafferi er en måde at kultivere tillid på, men der er mange måder at gøre det på, og det glæder jeg mig til at snakke om. Vi ses den 24. i Rudkøbing.